Ja, vi skal lige ned på banen nu, fordi nu har vi da noget af en skødning i øjnene. Det tror jeg ikke, der vi selv vil lægge skjul på. I højre spor, det er Stravaren med Lasse Munk Nielsen bag rettet. Godt mødte et jugoslaviske bil. En 55G hedder den, men den er orienteret med en kæft.